Hej og velkommen til en til video på min kanal. Der var lige en ting, jeg har ikke sat mit hår. Og hvis der er lidt baggrundsstøj, så er det fordi, jeg skal lige, så er det fordi, jeg er på ferie. Jeg er i Bulgarien lige nu, og det er mega lækkert. Og jeg har fået min egen lille seng. Så har min mor og far fået en mega stor seng. Men jeg kan desværre ikke vise jer den store seng, de har fået, fordi at min far han ligger inde, og han vil helst ikke blive optaget. Og der er måske lidt for meget larm. Der er for meget larm derude. Og I må undskylde, hvis I ikke kan høre mig. Men nu vil jeg lige vise jer sådan lidt vores lejlighed-agtigt noget. Det er mega fedt. Så her, der kommer lidt om lejlighed. Her der er vores gang. Ja, og vi har sådan en mega smart nøgleting. Og hvis man tager den ud af den her ting her, så slukker strømmen i hele huset. Og så kan man sætte den i igen, og så tænder det. Og her der har vi lige sådan sko og kufferter. Ja, bare alt. Så kommer vi ind til der, hvor at der er sådan lidt rodagtigt, men alligevel ikke. Så må vi selvfølgelig heller ikke glemme det mega smarte. Det er, at man sådan kan sætte en chip ind foran, og så åbner den, eller den blåser sådan døren op, og så kan man bare gå ind. Det er altså smart. Teknisk det er vi. Så ja, her der får jeg også lige se toilettet. Ja, det er flot. Det ved jeg. Og det er et stort brusbad der. Ja, det ved jeg. Ja. Det er virkelig luksus det her. Jamen, det er det. Prøv at se en stor pool, mand. Og så er der fodboldbaner. Disse videoer, der bliver optaget her i Bulgarien, de er først uploadet, når jeg kommer til Danmark, fordi vi er sådan lidt usikre med vores wifi.